Hej alle sammen. I den her video vil jeg gerne have lov til at vise jer rideregnfrakken fra Waldhausen. Det er en helt vildt flot rideregnfrak, og jeg vil sige, at man kan bruge den til meget andet end lige at ride i. Man kan sagtens gå på gaden som civil klædt i den her også. Den er helt fantastisk flot, og jeg er ret imponeret over, hvad man kan få for 248 kroner. Men den her regnfrakke, den har nogle features, som jeg lige vil have lov til at vise jer. Allerførst så vil jeg godt have lov til at vise jer ryggen, som jeg synes er helt vildt flot. Og det er også noget af det, der gør, at frakken den bliver klassisk, fordi den sidder simpelthen rigtig pænt. Nu er det her en størrelse small, normalvis så er jeg en størrelse medium. Men fordi at ærmerne egentlig er forholdsvis lange, kan jeg godt være i en small. Hvis vi starter med manchetterne her, så lukkes de med velcro, hvilket er meget smart. For så kan man selv justere, hvor meget vind der ligesom skal komme ind. Så er den udstyret med benstropper, hvis man vil have den på, når man rider. Så kan man lige låse den fast, sådan at den ikke blæser helt op ved lårene. Der er ligeledes også en slids bagpå, som vi kan åbne. Og så har vi så vores rideflis, som vi lige kan lægge ud over sadlen. Udover det er der på indvendig side af frakken tappede sømme. Det betyder, at selvom at der er syet på udvendig side af materialet her, så kan der altså ikke trænge vand igennem, fordi den er simpelthen lukket på indvendig side. Regnjakken den er selvfølgelig 100% vand- og vindtæt. Udover det, så er der en lille pose, som en lille opbevaringspose, der hænger i nakken her. Og der er også hætte, som vi kan folde ud, som er justerbar. Og jeg synes rent faktisk, at du får rigtig meget for 248 kroner. Så skynd dig at hoppe ind på www.linsmark.dk.